I den forgangne uge kunne de langt om længe igen vende tilbage til deres vante rammer i centrum af Nykøbing. Og vi var med til forpremieren. Goddag og velkommen. Kom indenfor, og nu må vi give hånd igen, og vi må kysse, og vi må kramme. Vi må faktisk alt. Er det ikke vidunderligt? Ja, gæsterne de er ved at ankomme til forpremiere her på årets Nykøbing Falster Revy. Mikke Plæs, du står her mod gæsterne her. Er du spændt? Jeg er meget spændt. Jeg kan mærke, at de synes, det er dejligt at være tilbage, det synes vi også. Og nu er det sommer. Det er altid sommer, når revyen åbner døren. Og du har overtaget efter Flemming Krøll. Det er den første gang, at du selv står her. Ja. Der har jo været corona. Hvordan er det at skulle være manden i front nu her? Det er jo rigtig dejligt. Og også rørende, fordi der har stået så mange før mig. Flemming har stået her i mange år. Og Kjell og Hilda, Vonner Sørensen, alle dem bag mig. Og nu skriver jeg mig ind i revyhistorien for at stå her alene. Det er selvfølgelig meget rørende. Nykøbing Falster Revyen er kommet hjem igen på Nykøbing F Teater. De er nu tilbage efter to hektiske corona-år. Det har ikke været sjovt. Det var noget af en ilddåb, vi fik, da vi overtog revyen efter Flemming. Først corona i to år, hvor vi ikke vidste, om vi ville overleve. Så det har været, jeg har været igennem et par skilsmisser desværre. Det har været vand med ved siden af at drive den her forretning i en presset coronatid. For to år siden blev revyen aflyst, og sidste år måtte der tænkes kreativt. Ja, det skal nok gå der. Så her skulle byens håndboldhal med høj hast omdannes til revyscene. Det er ikke bare lige jo. Der skal regnes. Hvis vi skulle være i Nykøbing F Teater, så kunne vi sidde 70 mennesker. Det kan ikke hænge sammen økonomisk simpelthen. Så derfor rykker vi ned i hallen. Her kan vi sidde 450 med en meters afstand. Men på scenen kom de foran en fyldt sal. Hvad siger du til, at håndboldhallen er blevet inddraget? Ja, men altså, sådan må det jo være, ikke? Altså, jeg synes, det er helt fint, altså, bestemt. Nu er de så tilbage i vante rammer, og kan i år fejre 110 års jubilæum. Yes, vi er tilbage, og nu kører det, og vi sælger billetter, og folk vil gerne i revy, og det er sommer, og solen skinner. Det er vi meget, meget taknemmelige og glade for. Ja, publikum er altså ved at ankomme udenfor. Folk er også kommet her, der sidder mange og spiser allerede. Og imens de sidder og spiser, så er vi faktisk hoppet op her på scenen og fået lov til at komme op i kulissen. Møde nogle af skuespillerne, som lige nu er i gang med at forberede sig. De prøver at komme med herind bagved. For herinde, der står du, Troels Malling. Der er jo cirka sådan en time til, at du skal på scenen. Så hvordan forbereder du dig egentlig? Jeg skal jo så sørge for, at alle kostymerne er der i den nogenlunde rækkefølge, som jeg skal bruge dem. Sådan at den her skal hænge først, så skal den skal hænge der, men den hænger forkert, det var godt, vi så det. Så den skal hænge der, sådan der. Og så skal den her, den skal hænge der, for eksempel. Så nu er det sådan nogenlunde, ikke? Fordi der er jo helt vildt meget, der kan gå galt her. Der er rigtig meget, der kan gå galt. Forleden dag, der havde jeg faktisk til en forpremiere, der havde jeg taget den her på et nummer for tidligt, og så stod jeg og tænkte, jeg kan ikke tage den. Jeg skal jo ind og gøre noget andet nu. Så måtte jeg have den af igen, og så er det jo virkelig, man kommer ind med højt hår og panik i øjnene. Håber, man kan huske, hvad det er, man står der for. Gud. Du har jo været med her før. Ja. I 2019, ja. Hvor du blandt andet lavede sketch om Britta Nielsen. Det er også meget aktuelt. Ja, når man tager. Ja. Ja. Hvad kommer det til at handle om den her gang? Jamen, det kommer til at handle, altså der er noget om en cis-kønnet mand, der er hetero og sådan noget, ikke? Uden at jeg har lyst, altså det der med, at det store problem i det, at man ikke længere har en plads i samfundet, hvis man er sådan en ældre, hvid, cis-kønnet mand. Det er der noget om, og så er der noget om, så er der noget om nogle politikere, der er en skaldet politiker fra de konservative måske, man kan se her. Som jo også er noget aktuelt, ikke? Og så er der noget, så er der noget med noget sport, som varsler noget, der skal ske i fremtiden. Jeg vil ikke løfte sløret alt for meget, hvad det er for noget, eller? Cykler eller noget? Jamen, jeg ved ikke, er det cykel det her? Måske? Jeg ved det. En af dem, som ikke har prøvet at lave revy før, hun sidder herinde og forbereder sig, så jeg prøver lige at banke på. Jo. Kommer lige at forstyrre dig. Tusind tak, Christine Yde. Du sidder og forbereder dig lige nu. Ja. Gæsterne er ved, eller publikum er ved at ankomme derude. Hvordan har du det? Jamen, jeg har det sådan lidt okay. Lidt blandet. Jeg er meget spændt nu. Du er vant til at lave altså musicals og skuespillere. Og nu står du her og skal være sjov. Ja. Hvorfor har du kastet dig ud i det?
Jamen, det har jeg, fordi jeg ikke har prøvet det før. Det er jo noget mærkeligt noget, det med, at der, jeg ved jo ikke, om jeg er sjov. Det sælger jo ikke billetter, jeg siger det. Men du ved, det er jo ikke, jeg går ikke rundt og tænker sådan, ej, jeg skal bare... Jeg skal da bare lave revy, det er lige mig, det er bare sjovt, for det har jeg ikke, jeg har ikke prøvet det før, så jeg aner simpelthen ikke, om jeg vil være god til det eller ej. Men det er jo så nogen, der mener, at jeg skulle prøve, og det er jeg simpelthen så taknemmelig for. Lige om lidt, så skal du op på scenen. Hvad tænker du om det sådan lige nu her? Jeg glæder mig. Jeg glæder mig. Vi skal bare have det sjovt. En anden, der også er ved at forberede sig, det er dig, Gordon Kennedy. Hej. Der er lidt under en time til. Ja, det er Hvad er du i gang med? Jamen, jeg er ved at lægge i rækkefølge mine kostymer. Vi har nogle rigtig hurtige skift til det første potpourri her, vores jubilæumspotpourri. Så har nogle lynhurtige skift, og jeg skal ind i en stor dragt her, som fylder lidt rigeligt. Og hvis jeg ikke kommer ind til tiden, så... Altså, så det skal ligge sådan snor lige, man lige kommer og så ind igen. Og vi har øvet det sådan, så det går simpelthen så stærkt, så det skal ligge helt rigtigt, ellers så når man det simpelthen ikke. Og det er altid sådan et... Når man det. Og vi har lige taget med Christine Høj, som jo ikke har prøvet det her før. Ja. Du har prøvet det massevis af gange. Ja. Bliver du alligevel nervøs? Ja, det gør man hver gang, fordi det er jo man vender sig jo aldrig til det. Det er jo det går op for en sådan gud ja, hvor er det dog nogle hurtige skift hele tiden. Det er mest dem man er sådan bange for ikke at nå, fordi man vil gerne komme ind og være helt, så ved, helt klar, når man står på scenen, men nogle gange så kommer man til halsen lige her, skjorten lige på vej ned lige i sidste øjeblik. Det er så selvfølgelig også charmerende, men man må også gerne lige have koncentrationen helt på plads, ikke? Så er showet ved at gå i gang. Rasmus Krogsgaard, er du klar? Ja, jeg tror, jeg er klar. Jeg skal springe ind på scenen om et øjeblik, når overturen er færdig, og det er den lige om et øjeblik. Er du nervøs? Ja, det er jeg faktisk. Jeg er vildt nervøs, men sådan skal det være. Man skal prøve at vende nervøsiteten til spænding, for så kan man bruge det til noget konstruktivt, har jeg hørt. Men det kan være svært. Jeg springer derop. God aften og rigtig hjertelig velkommen! Og det her er Gordon Kennedy, Christine Yde, Lone Svalling og Bente Eskensen. Hvordan gik det? De klappede, og de er med, og de griner, så det er godt. Og nu er det så, at han skal skifte. Wow, god tid. Det er lidt spændende, om han når det. Jo, det ser sådan ud. Mine damer og herrer. Så blev det stort. Amin Jensen. Som kendt naturtalent.